Nærmer sig 16, vandrer folk mod Gundadale, hvor en stor sportslig begivenhed er i vente. På grusfodboldbanen skal det færøske landshold under ledelse af mand Bjørn Mortensen, lærer fra Vestmanna, spille mod det islandske B-landshold. Færingerne er i blåt og hvidt. Mange mennesker havde taget turen til Gundadal, da der Olejdag blev afviklet fodboldskonkurrence mellem det islandske B-landshold og landsholdet på Færøerne. Allerede fra start viste islændingene, at de havde meget god teknik, som det var utænkeligt for de færøske spillere at stå imod. Havde færingerne ikke kæmpet så godt, havde resultatet, som blev 5-2, været endnu værre for Færøerne. De færøske mål scorer venstre inderving Sjøtel Magnussen fra Vågboldklub og højre inderving Pauli Nolsø fra Tværå Boldklub.